Har du fået skiftet vinterdækkene ud? Har du fundet havemøblerne frem? Så er det også på tide at få bestilt tid hos hundefrisøren. Hos landets hundefrisører giver foråret travlhed. For tiden er der travlt hos landets hundefrisører, for menneskets bedste ven skal gøres forårsklar. Alt det der hår, den har nede mellem poter og sådan noget, det er i hvert fald godt at få af. Jamen, det er altid sjovt at være hundefrisør. Hvis man er vild med hunde, så er hundene jo det bedste. Ja, men der er nok mest travlt lige på den her årstid, sådan lige omkring påsketid, der er der altid, hvor det begynder at blive godt i vejret. Det er ikke farligt, Mikkel. I dag er det chihuahuaen Mikkels tur til at få flyttet ørerne. Ja, jeg har prøvet at gøre det selv, og de er kropumulige i et badekar, ikke? Det er jo ligesom et lille barn, som vi har, så lige så vel som man tager sine egne børn til frisøren, når man selv går til frisøren, så synes vi også, at vores hund skal til en professionel. De professionelle hænder har klippet hunde i 30 år. Den næste hund i rækken er Mikkel. Hos hundefrisøren kan man få klippet alt fra negle til fancy frisyrer. Så kan du få badetøj på. Så Mikkel, kan du komme i bad, ikke også? Mikkels visit hos Lena koster hans mor 490 kroner, men så bliver han også vasket, stusset og føntørret. Generelt bruger danskerne mange penge på deres kæledyr. Jamen det gør de både med soignering, ikke også, men også i det hele taget alt, hvad der har med. De sætter hundene i pension, og de køber dyre hundevalpe, og de køber dyr sådan accessory til hunde. Så det er i hvert fald nyt. Så Mikkel, så er du smuk, ikke også? Hej Mikkel! Han ser dejlig ud, og så er han så blød. Så håber jeg, at han er blevet klippet bag. Salonen har udviklet sig til et familieforetagende. De næste 1,5 år får Lena et par ekstra hænder fra sin datter, der også er hendes elev. Jeg er ikke så god i skolen, og så vi skal slet ikke gå i skole. Så det var helt dejligt. Og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at arbejde med dyr. Så jeg skulle være hundefrisør. Og så var det jo så dejligt, at min mor også var hundefrisør. Faget giver Natalie mange udfordringer. Det sværeste er at blive hurtig nok til at gøre tingene, så det ikke tager så lang tid. Så får jeg min hund ind, og så kan jeg ordne den, indtil det bliver vasket og tørret. Og så det sidste, der er det sjoveste, at stå og puste med det og sådan noget. Det når jeg næsten aldrig, fordi så skal hunden til at hjem af, så mor nødt til at overtage. Uddannelsen som hundefrisør tager 3 år og kan gennemføres i en af landets 62 forskellige saloner.